til Happy Wheels episode 3. Der kommer også lige noget info her. Jeg laver ikke så mange videoer lige for tiden, fordi jeg ikke har sådan en god computer til det. Wow. Hvad var det done nu? Når det var Hurt Donation. Så må man ikke røre sig, nej. Så er jeg tilfreds. Duk. Der står i vejen, nej. Og med introbasser, du. Og med musik, sgu. Ja. Jeg er sgu ret stolt. Ja. Det er jeg ikke. Jeg laver bare sådan en normal intro som folk. Det var ikke bare sådan den bedste intro i verden. Så ja. Ej, kedeligt. Kedeligt. Harpoon jump, yay. Jump hard. No. Jump for pros. Nej, 2 sekunder. Ja, det er pækværk. Hey, det var nice. Ej, det er faktisk svært der. Jeg hader ham her. Ej, fail. Mit hoved. Ej, okay, jeg er ikke så god til ham her, men det skal I bare lige vide. Hvor nice. Lol, fail. Nej, plik. Og nå, tror jeg vist. Nej. Tilbage. Den er nem. Den er nem. Man gør bare lidt sådan her. Nej, den er så ikke nem. Ja, det var det dem. Og klokken er et eller andet. Klokken er 22:18. Så ja. Sover. Hvad jeg gerne prøve. Ham her. Han er så nice. Det synes jeg. Det må jeg gøre. Så. Tyskland. Den her tager vi.
fået introbørge på. Jeg lavede den og Spam Movie Maker. Der er ikke nogen andre, der har lavet den. Jeg har bare selv lavet den. Den er helt vildt random at lave. Bare sådan med tekst og alt det der, jeg har gjort det. Ej, jeg lækker. Lige maven. Lige den store mausmand. Det var godt det der. Like diamonds to the sky. Like the diamonds. Er du så hold? Er du så hold? Har der et ben? Chokker væk. Du dør. Ligesom Justin Bieber. Bliver revnet op i en krog. Dø nu for satan med dig. Nej. Gå da væk med dig. Det kunne jeg så ikke. Ups. Undskyld, gammel mand. Nej, det mente jeg faktisk ikke. Ej, gå nu væk for satan der, din klamme klovn. Kom nu. I like to the diamonds. Jeg nakker altså lige ind fra dig, altså. Der kan jeg sgu heller ikke få fat for. Sådan der. Epic jump first level. Og undskyld, jeg bare ikke snakke, når jeg er træt. Jeg ved godt, at min stemme den lyder lidt anderledes, men det skal jeg sgu ikke tage af, så ja. Scars. Godt have den lidt bedre. Ja, 2,93 sekunder. Det er faktisk nice der. Så gør os igen, nu vil jeg gerne prøve. Gør til den samme. Garanteret. Nå, det gider jeg ikke. Måske kommer der sådan noget Minecraft motorbike demo. Det vil jeg gerne prøve. Ej, det er løgn. What the fuck? Fail. Står det youtube.com/gaming. Fuck. Ej, for satan, men hvorfor så det? Jeg ved ikke, jeg sgu da heller ikke, hvad tænker jeg på. Reloader lige siden. Play now. Så rykker jeg lige skærmen lidt længere ned. Play game. Jeg ved hvad. Vi siger bare, at det her det var slut for den her gang. Så vi ses. Hej. Og husk at like for mere, end jeg tror. Vi ses.